Det er dejligt at være socialdemokrat nu, og vi oplever en fantastisk fremgang af medlemmer. I stedet mellem 4.000 og 5.000 medlemmer har vi fået de seneste tid, hvor vi har diskuteret, hvilken retning Socialdemokratiet kan gå her, hvor vi skal vælge en ny formand efter Mogens Lykketoft. Efter hans livstale den 8. februar meddelte, at han trækker sig tilbage som partiets formand. Det er for mig vigtigt, at vi nu taler politik. Hvilken retning skal Socialdemokratiet udvikle sig? Der er talt meget om, at Socialdemokratiet er til højre eller til venstre for midten. For mig at se, er der ingen tvivl. Det er ligesom dengang Anker Jørgensen sagde det. Socialdemokratiet står til venstre for midten. Men vi ved godt, at hver gang vi skal samarbejde om at få skabt resultater, ja, så skal vi ind over midten. Men ved at vi står til venstre for midten, så er de andre, dem på højre side, også nødt til at imødekomme os. Det velfærdssamfund, vi har skabt i Danmark, er i høj grad vores projekt. Socialdemokratiet, fagbevægelsen, har om nogen igennem de sidste 100 år skabt et fantastisk velfærdssamfund. Det er unikt, fordi man som borger i det her land har nogle rettigheder. De borgerlige, de liberalisterne, de vil gøre danskerne til kunder i butikken Danmark. Vi socialdemokrater, vi vil gøre danskerne til borgere i samfundet Danmark. Det kræver også, at vi i den fornyelsesproces af det danske velfærdssamfund, at vi der forankrer vores fornyelse i de værdier, vi har. At vi skal holde fast i, at mennesker i vores samfund har nogle rettigheder. De har rettigheder til en god uddannelse, de har rettigheder til ordentlig hospitalsbehandling, de har rettigheder til ordentlig ældrebehandling, når man bliver gammel, og man skal have sikkerhed for, at ens tryghed er i orden. Vi socialdemokrater skal forankre den fornyelse, vi skal gennemføre i Danmark, den skal vi forankre i de værdier. Vi skal sikre, at Danmark også er et robust og vel økonomisk drevet samfund i fremtiden. Det kræver, at vi investerer i de ting, der har betydning for at sikre, at Danmark skaber job til at erstatte de job, der i øjeblikket udflager Danmark. Vi skal investere i unges uddannelser, fordi unge stadigvæk er den vigtigste ressource og råstof, vi har i Danmark. Men vi skal også sikre en reform af de uddannelser, der gør, at unge ikke falder fra i uddannelse, men at de falder til, og de får de uddannelser med den tilstrækkelige kvalitet, der skal til for, at de kan klare sig i fremtiden. Det er nu engang det, der er vigtigt for Socialdemokratiet. Vi skal sikre, at unge mennesker får gode uddannelser, så de kan blive mennesker, der falder til, skaber muligheder for dem selv, er med til at tage et ansvar for udviklingen af det her velfærdssamfund. Vi skal tage et ansvar for, at miljøet i Danmark er i orden, sådan at vi kan levere vores natur og fauna videre til de kommende generationer, ja, helst i en lidt bedre stand, end vi selv modtog dem. Danmark skal også spille en rolle i den internationale verden. Vi skal ikke acceptere den ulidelige ulighed og fattigdom, vi oplever uden for Danmarks grænser, ikke mindst i Afrika. Vi skal skabe et foregangsland i Danmark igen, når det drejer sig om at bidrage til fred, stabilitet, men også en ordentlig udviklingsbestand til de fattigste i verden. Det er det program, jeg gerne vil stå i spidsen for, hvis jeg bliver Socialdemokratiets formand. Et fremadrettet, men også et program, der er forankret i de værdier, som er vores. Værdier om frihed, lighed og solidaritet.